Arbejde på dig. Nå, var det en god bog, du læste der, Torben? Den var rimelig god, det var den. Det var jeg give den. Nå. Den handlede om en datter, der var syg. Og så var moren, hun var så læge. Nå, men dig der er henne i en fin kasket. Hvordan går det? Det går godt perfekt. Har du nogensinde været ude på den der mark før? Det var faktisk meget frisk og dejligt. Hvad er det der er vores satan? Tom og Henrik, er I okay? Tusind tak for at så den her video. Husk at like og subscribe. Og vi ses næste gang vi laver en video.